Kunne du også godt tænke dig en hund, der ikke trækker? 8 ud af 10 hunde, de trækker en faktisk. Så det er jo sådan set 80% af alle hunde i Danmark. Det er lidt for mange, synes jeg. Vi har lavet inde i vores online academy, der har vi vist, hvordan, og der har jeg vist med flere hundrede hunde, forskellige racer, alle forskellige slags hunde, om det er hyrdehunde, eller det er jagthunde, eller det er den her slags hunde, alle mulige hunde, har jeg vist, hvordan at vi med de 6 basale øvelser kommer det her til livs med, at hunden trækker. Nu kan I se, når jeg stopper, så stopper Ishi også bare. Det er min egen hund, og selvfølgelig trækker han ikke, fordi han har været igennem det her med de 6 basale øvelser. Så vil du gerne have hjælp til, hvordan din hund kan holde op med at trække, så prøv at komme ind i vores online univers. Der ser du det. Så går Ishi og jeg videre. Vi ses. Kom dig ind.